capital letters. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det er faktisk noget tid, siden jeg har vlogget, så jeg tænkte, jeg vil gøre det i dag, for det er mega, mega godt vejr. Jeg fik trukket en tand ud i går, så jeg kan ikke ride særlig meget, men jeg regner med, at jeg nok skal ride Kasper. Og så tror jeg nok, at jeg skal med Fie ud til hendes hest. Så ja, jeg tænkte, jeg vil vlogge i dag, og håber, det bliver sådan en dag i stallen ting, fordi det ved jeg, der er mange, der gerne vil se. Og det er sådan set bare det, så nu vil jeg gå udenfor i stallen, fordi det er mega, mega godt vejr. Hej, baby. Hej, Øst. Ej, det har været okay at sidde ved mig. Nu er jeg altså begyndt på den, så... Hvad med hende der? Var hun troede ved dig? Nej. Fie, hun hjælper, fordi det er sådan... som du sagde, for jeg forleden, det var min rygskade, der var sprunget op igen, så jeg kan ikke tage en hel stald endnu. Så jeg faktisk kun lige begyndt at skulle mude nu, ellers har Fie været så sød at tage det. Ja. Ja. Det var pænt af hende. Men Østens boks er allerede her klam. Ja. Så hun skal bare have den nye trop eller igen. Ja. Hun er en lille gris. Ja. Hun er faktisk en stor gris. Lækker. Nå, så vil jeg mude videre. Det var bare så spændende, som det var. Hvor ser det godt ud. Tak for det. Du føler lige, at du skulle lige have fanget mig, mens jeg rent faktisk laver noget. Ja. Tak for det. Oh. Jeg passer nu på. Jeg er virkelig væk. Det er fordi, den er sådan lidt smil, og så trækker det i. Ja. Jeg ved det godt. Jeg tror, at det er stadig blevet. Hvor er hans hy? Det er der i. Er hans hy? Ja, ja. Hvor er de henne? De er der. Hvorhen er de? Jeg fandt en! Okay, hvor? Ja, de er nede. Ej, det var da nærmest. Det der, det kan jeg godt se. Det går et ad. Det var hvad jeg havde at sige. Det er så skidt. Jeg er glad for det. Jo. Vi er i Riga. Og skal der is. Og så skal vi i hjem og fix. Muligvis have noget hegn, fordi jeg skal hegne op af hestene. Fordi at de har ødelagt det hele. Og samtidig så har vinden ødelagt det hele. Fordi jeg købte noget rigtig dårligt hegn sidste år. Så vi skal hegne hele sommermarken ind op. Ja. Op. Så vi kan komme derned. Men lige nu er vi bare i Ribe. Hvad skal du have for en is? Jeg skal have en... Sådan en, der er kold. Ja. Jeg kan ikke holde stille. Hvad fik du? Jeg fik en jordbær vanille. En jordbær vanille softice? Ja. Jeg fik, hvad hedder det, dessertbær med noget softice og noget is nede. Oh my god, it's so pretty det her. Ja. Så sidder vi lige nede i solen. Det er det faktisk et rigtig godt sted at sidde og hygge. Haha, jeg får det efter mig. Ind i hjemmefix. Ja. Har vi styr på, hvad vi skal have? Noget hegn. Noget hegn? Det var... De havde ikke det, jeg skulle bruge. Nej. Så det må vi køre en anden butik på et tidspunkt. Jeg tror ikke, vi kan nå det i dag. Nej. Fordi det er heldig dag i dag, så der er faktisk ikke så meget at håbe. Nej. Så derfor tog vi en chance med at tage hernede. Men der var åben her, men de havde bare ikke det, jeg skulle have. Nej. Så nu kan vi hjem igen. Ja. Vildt så fik vi is. Ja. Og noget andet. Men det var ikke lige frem til hesten. Nej. Jeg havde noget motorolie. Til jeres kræslåmaskine? Nej, det er faktisk en klipper. Nå, kræs. Ja, okay. Ja. Ja, undskyld. Om der er overhovedet tog der service i dag? Nej. Excuse me. Excuse me, kan jeg få noget service? Hallo? Er der service? Hallo? Lige et øjeblik. Så. Goddag. Forkert vindue. Øst. Hey. Hej. Jeg vil gerne have en milkshake. Det kan du ikke få. Jeg kan få noget ø. Ja, tak. Tak for det. Var det for ø? Det var da også lækker. Det var lige, hvad jeg havde lyst til. Hej, ost. Også noget snot, hvis du vil. Mm. Ja, det er også bare dejligt. Det er næsten det samme. Hvor er snuller? Hej, Stels. Åh, der. Ja. I er så flotte. Ja. Åh, jeg skal have det. Hvor er det? Er der nogen, der vil have kødbider?
Vi skal over her. Sam, skal du også se? Jeg kan ikke nå dig. Vi skal over her. Vi skal over. Prøv lige her. Okay, prøv lige. Jeg skal simpelthen gøre det. Prøv lige at se. Du kan bare se, hvor min hånd har været. Det. Så ved man bare, at det her er måske undskyld ostepølse. Prøv lige at se den tot der. Den er det flot. Det var der tilbage i hendes vinterpels. Ja. Ej, for... Ej, prøv lige at se, hvor flot den er. Skal vi lige lave en ekstra? Skal vi et fingertryk? Ej, undskyld. Hvordan? Du er så... Undskyld, ostepølse. Prøv at se. Kan du ikke bare lade mig spise af fadet? Det er lidt vigtigt, at du kan tage mad. Jeg må se, om jeg kan få noget ned. Mm-hmm. Som sagt, det er sådan ikke godt at spise kun yoghurt og is på min tand. Lidt bekymret, også selvom det her det skulle være blødt nok. Ja. Kalkun og kartoffel. Ja. Skal se, om jeg begynder at græde. Det håber jeg ikke. Du skal altså også noget at spise. Ja, ja. Ja, ja. Vi skal lige ud og kigge til den hest. Ja. Du skulle aldrig være ride, men så har han løbet igennem hegn. Ja. Så, eller vi tror, han er jagt igennem hegn. Så vi skal lige ud og tjekke, om han er rent god. Ja. Oh my god! Så er han oppe! Søren, hvor er du grim! Vil du sige noget? Lige om lidt i går, så vælter jeg et eller andet hul, mens jeg filmer det. Det er flot. Arv. Det var tæt på. Hej Nokke. Hej Nokke. Hvorfor? Det der er et skråplan. Hej Nokke. Det kan jeg godt, hvis det skal være. Hvis det skal være på den måde, siger han, så kan jeg godt. Goodie! Ej, det var da lækkert, det der. Det var så flot. Åh, mit ben til at knække nemlig. Åh, man kunne lige køre det. Du larmer nok. Han er så mega stenet i dag. Hvor er det sød. Han er bare så meget godt tage en skraber. Hvad sker nu? Hvad sker der nu? Mor, har du noget at spise? Åh, det lød hårdt det der. Og lad os bare lige sige, at han er mega nuttet med den lysrøde grine. Bortset fra, at det var en gang, var helt pink.
er der røget nogle sten af. Ja. Men der var engang, den var meget flot pink. Nu er den mere sådan rosa. Og han er gået kold nu. Jeg har en meget træt. Ja, han har også lavet enormt meget. Ja. Not. Må jeg godt få en lur, siger han. Kan du have snaver, siger han. Lad mig æde dit ansigt. Han har godt nok fattet den der hurtigt i hvert fald. Det er ikke ind i øjet. Giv mig nu sit øje. Du, kan du ikke have det? Det er ikke, hvor jeg kommer sådan snigende på. Hygger I jer? Excuse me, can we order a pizza? Det er lige før. Kan vi ikke... Det her det er bare en meget stillestående drive-by. Ja. Vi vil gerne... Hvad vil du gerne have? En burger? Okay, en burger og en pizza. Kan vi få det? Ja. Hvad nu? Vi vil bare lige hænge det her, men så... Ja. Nå, ost. Ej, hvor er det sødt. Skal I sove nu? Kan I sige godnat? Det er altså vildt svært at gå for dem, lige så sådan noget. Ja. Godnat!